Vi sidder her i udestuen op ved Nordborg, eller i Nordborg. Og den her gang, der har vi besøgt tidligere folketingsmedlem Svend Tornqvist. Men jeg er altså, som Jan siger, forhenværende folketingsmedlem og har været ude af Folketinget i, hvad bliver det, 19 år, tror jeg, fra 94 og sådan. Det er 19 år, ja. Så det er lang tid siden. Mange af dem, der kom i Folketinget i min tid, det var folk, der havde sådan en solid kommunal erfaring. Jeg startede helt tilbage i 66 i Havnbjerg Sogneråd. For de ser, der er måske mange, der ikke ved, hvad det var. Hvad var Sogneråd? Ja, det var de der små kommuner, man havde i sin tid. Der havde man jo 7 kommuner i det, der senere blev til Nordborg Kommune. Der var der 7 små kommuner her under Havnbjerg, Nordborg, Pøl, Holm osv. Og det var så i 66, og så i 70, så blev så sammenlægningen, hvor jeg så fortsatte i det derværende byråd, men kom samtidig i amtsrådet, og var i øvrigt formand for socialudvalget begge steder, så det var jo fint. Men når jeg havnede i Folketinget, så er det sådan set ikke mindst Danfoss' skyld. Og selvom de måske ikke lige støtter socialdemokrater på Danfoss, og i hvert fald ikke nu længere, så har de hjulpet mig vældig på vej. Giv mig den frihed, jeg skulle have. Det er det møde, jeg altid kunne tage til alle de møder, jeg skulle til i min arbejdstid. Selvfølgelig med fradrag i løn, men det er klart nok jo. Men jeg har faktisk haft en rimelig stor hjælp fra Danfoss' side for at komme videre. For ellers, og det er også en af fejlene, ellers så er det ikke let for folk, der kommer fra de private virksomheder, at tage springet. Og ellers kan man sige måske de første par år en vis, jeg vil ikke sige garanti, men mulighed for at vende tilbage til Danfoss. Så, men det æbbede så langsomt ud, eftersom alle dem, jeg kendte, de også blev ældre og forsvandt. Svend, du sad for Socialdemokrater derinde, ja. Blandt andet sammen med J.K. Hansen og her fra Sønderborg også, Sønderborg Kommune. Det er nu Nordborg, vi sidder i, men Sønderborg Kommune. Og hvilke udvalg var dine derinde? Jamen, det var hovedsageligt socialudvalget, men også derfor arbejdsmarkedsudvalget og lignende. Må jeg lige sige, vi sidder godt nok i Nordborg, men det er altså Langesø, vi er i. Men jeg har jo hovedsageligt koncentreret mig om socialpolitik og lidt arbejdsmarkedspolitik, arbejdsskade. Men jeg har altid haft store projekter gående, da jeg flyttede ind i det her hus for godt 6 år siden, der var det meget misligeholdt. Så det har jeg brugt utrolig meget tid på at rette op på, og blandt andet også bygget ud i stue, som du ser. Men nu gør jeg ikke så meget af den slags mere, men nu passer jeg min have, og så har jeg en havekonsulent. Sig mig, er du håndværker oprindeligt? Overhovedet ikke, men det har jeg så set bort fra. Det kan man så også samtidig se på det, jeg har lavet. Nu går den altså ikke mere. Det er blevet en distingueret ældre herre efterhånden, og mit syn er rigtig forbandet dårligt. Så jeg kan ikke aflæse en tommestok mere. Og så dur det jo ikke, man lader håndværker, når ikke man kan aflæse en tommestok eller andre bruge andet værktøj. Så det går ikke mere. Men det har jeg det godt med. Så. Svend, du ser jo ikke så gammel ud. Hvor gammel er du i grunden? Jeg bliver 83 i næste måned. Nej, det kan jeg heller ikke forstå, men det er ikke desto mere. Det er jo heller ingen alder i dag, jo vel? Jeg kan da trøste med, at jeg har lige været til læge og fået at vide, at jeg fejler ikke noget. Så det lyder godt. Ja, altså, det er godt nok. Det gør jeg heller ikke. Så. Hvordan det, sådan, med, savner du det politiske lidt, sådan, når man først en gang har været en cirkushest, siger de, og dufter savsmålet der, og den kender du godt. Er det sådan, at du kan det lade det ligge, eller blander du dig i den politiske debat en gang imellem med et indlæg i ny og næ? Ja, det sidste gør jeg. Altså, jeg passer min partiforening, som jeg ikke er helt tilfreds med, men det er så. Men ellers blander jeg. Jeg skriver et læserbrev en gang imellem, og det er et rigtig godt læserbrev. Det har jeg det sådan set meget godt med. Så jeg kan ikke lade være med at blande mig på den måde. Men ellers har man jo ikke så stor mulighed for at blande sig mere. Der er ikke så mange, der kommer og spørger om min mening. Så. Du sidder ikke i bestyrelsen eller noget i den lokale forening?
Nej, jeg sidder ikke i nogen bestyrelser mere. Det overhovedet ikke. Det holder op, den slags. Jeg synes, da jeg researchede lidt på dig, der var det noget med, er du noget inden for synsområdet eller et eller andet, du var opført et eller andet sted? Ja, jeg har været formand for den forening, der hedder Værn om Synet. Men det er nu ved at være et stykke tid siden, jeg holdt op. Så har jeg så været i bestyrelsen, der jeg gik ud af for et lille halvt års tid siden eller sådan noget. Men der har jeg været ret aktiv i mange år efterhånden. Ja, i 25 år rent faktisk. Så. Det er vel lidt svært, når man har været så aktiv, også inde på Christiansborg, så pludselig skal lægge det hele fra sig. Er det ikke det? Nej, det synes jeg egentlig ikke, for det er også det derinde, det bliver jo mere og mere besværligt, jo ældre man bliver. Det er ikke så let at overskue det hele, og derfor bliver det altså en afslappet, når man holder op. Altså det kan ikke nytte noget. Når man først holder op derinde, så er det... Så slapper man af. Det ved jeg ikke, om du ved, men det kan godt være ret stressende derinde. Og særligt i de der nuværende år, eller den nutiden, hvor der kommer så mange unge, der absolut skal frem og ikke har tid til at vente, til vi andre er ude af døren, før de kommer så... Er det? Ja, det har været en debat om det der. Nogen siger, jamen det er fint nok, at de unge de kommer ind, men er du af den holdning også, at der måske er lidt for mange af dem, der måske slet ikke har prøvet det virkelige liv? I allerhøjeste grad. Altså de tumler rundt, de har forfærdeligt gode uddannelser, men de er jo ikke politikere. Og det kan man jo også se på mange af de ting, de laver, hvor man jo samtidig må tage sig til hovedet. Jeg kan da også... Jeg tænker sig tit over, da jeg kom i Folketinget i 1977, og jeg så tænker på den gruppe, vi var dengang, så var det gamle tillidsmænd, gamle kommunalbestyrelsesmedlemmer og andre mennesker, der har haft et job i ret mange år, som har virkelig erfaringer fra arbejdsmarkedet på den ene eller den anden måde. Vi er der indtil flere forbundsformænd siden. Og Hardy Hansen for eksempel. Ja, og med også, ja, vi har også været postforbundens formand engang, og funktionærforeningens formand, og sådan. Men det var alle sammen nogen, der havde erfaring, og som nok skulle sige til, hvis det var et eller andet, der var alt for skævt. Selvfølgelig lavede det også skævt dengang, men jeg synes ikke i samme grad som nu. Hvad så med familien? Har du en stor familie, du skal holde også, eller hvordan er det? Ja, jeg har den jo så ikke her, desværre. Jeg har en datter i København, som har... Det betyder ikke så meget, men hun har to børn. Det betyder væsentligt mere. Så dem besøger jeg jævnligt. Så har jeg en datter i Skanderborg. Og så har jeg en i Klingbjerg. Men hun har sklerose, så det er ikke noget... Hun har svært ved at komme rundt, så det er ikke så meget. Da jeg ikke er så mobil mere, jo, så er det ikke så tit, vi ses. Så jeg ser ikke så meget til mine børn, som jeg gerne vil. Men vi holder dog en stor familiefest på lørdag, og der ser vi dem alle sammen. Det lyder godt. Ja. Du var jo selvfølgelig også gift, da du var i Folketinget, og så hende har du så mistet, fortalte du mig. Ja, det var så efter, jeg gik ud af Folketinget. Så. Men så har jeg så... Jeg ved ikke, om jeg har fundet en anden, eller hun har fundet mig. Det diskuterer vi lidt. Altså, vi har den forening, det her forhenværende Folketingsmedlemmers Forening, som jo øvrigt blev stiftet af den gamle Findemann Brun, der var formand indtil han var 104 år gammel. Så det klarer han jo rigtig flot. Han døde så desværre uventet, da han var 104. Nå, men den, de tilrettelægger en hel del. Rigtig fine ture. De er eksperter i at få aftaler rundt omkring med virksomheder og kommuner og sådan noget, hvor vi så kommer på besøg. Og det er nogle ganske glimrende ture. Dem tager du gerne med til, og Else også måske? Ja, det gør vi som regel. Nu har vi så ikke taget den sidste med, men det kommer lidt an på, hvor de er hen. Samtidig er det lidt svært at komme til Sjælland. Når man skal være, når man starter en tur midt om formiddagen, så er det lidt svært for os at komme derover.
Svend, der er også noget, der hedder Sønderjyske Algemeine. Den er man vel medlem af til ens, til man bliver båret væk herfra. Ja, det kan man jo ikke undgå, fordi man er jo med, men den deltager jeg slet ikke i, fordi de har deres møder midt i ugen, og jeg er ikke en stor interesse i at komme til København midt i ugen. Jeg skal gerne over i weekenden, og mine børnebørn er hjemme og fri fra skole, så det er lang tid siden, jeg har deltaget. Men også der bliver det holdt fantastisk gode møder, og hvad blev det før med et godt foredrag, og så... Hvad bliver det? Gule ærter og sådan noget? Snaps. Og bommelunde snaps. Ja, bommelunde, ja. Men det er så det, som kan man sige, der sker nu her efterfølgende, at de tager måske ikke nok hensyn til, at man også er jyder, eller sønderjyder, nordjyder og så videre, der er med i sådan en forening der, at det hele det foregår stadigvæk i København. Ja, det kan man godt sige, men jeg vil nu ikke sige det hele, for der er nu mange af vores gode ture, der har været her i Jylland, ja, det er det bestemt, så... Og Fyn, Sprogø, den slags ting, ikke? Så, nej, det er jeg nu meget godt tilfreds med. Så. Er det noget specielt, du sådan ønsker dig her fremover? Fordi forhåbentlig har du et langt liv stadigvæk sammen med Else. Hvad får du tiden til at gå med? Hvad skal det ske fremover? Har du nogle planer, hvad der skal foregå fremover? Nej, det tror jeg har ikke. Jeg lægger ikke sådan nogle planer. Jeg synes, tiden den går ganske udmærket. Ja. Den stormer afsted. Så nej, nu er det sådan for nylig, jeg har holdt op med at lave mine store projekter, for jeg har altid haft noget med at bygge og den slags ting. Så nu er det hovedsageligt haven, det går ud over. Så. Jo, jo. Men der er da også helt pænt, hvis du kigger ud. Så, absolut. Så... Så det er fint nok. Desværre kan vi ikke sidde udenfor i dag, men... Nej. Det er den danske sommer jo. Ja. Jeg tænker på, når vi nu drager herop af til, ikke Nordborg, men til, hvad var det, du kaldte? Til Langesø. Til Langesø, ja. Umiddelbart, da jeg så Langesø på kortet, så tænkte jeg på Fyn. Ikke? Men Langesø, det er så en lille landsby her, ikke? Det kan man jo godt sige. Ja, nu efterhånden, så tror jeg ikke, der bor mig mellem 200 mennesker oprindeligt, både der en 2-3.000. Og nu er det her, som det har været andre steder i den gamle Nordborg Kommune, nu brækker de etagebyggeriet ned på Lærkevej. Der ryger alle blokkene jo nu. Og det er jo lidt mærkeligt, når man har boet her, siden de blev bygget. Og så. Men... Er du oprindelig her fra Nordborgen? Nej, det er jeg ganske bestemt ikke. Jeg er opvokset midt inde i Sønderjylland. Men når jeg skal prale, så siger jeg, at jeg er født på Als. Og det er nemlig ret vigtigt, når man skal vælges på Als. Hvor er du så oprindelig fra? Du siger midten af Sønderjylland. Ja, lige præcis midten, ja. Agerskov. I Agerskov? Ja, Agerskov. Der er jeg opvokset, og der har jeg gået i skole. Så. Ja. Så men det er længe siden. Du er ikke med i, som du sagde, du siger, du er ikke med i bestyrelse. Du er ikke med i nogen boligforening eller borgerforening eller et eller andet? Nej, overhovedet ikke. Nej, nej. Nej, du, man skal have fred på et tidspunkt. Det. Så. Du var lige lidt kort ind på det der med det politiske. Det er jo også noget, der går igen ved de andre, at man har jo en mening om det, der foregår derinde. Hvad det rent politisk er du der helt enig med dit parti? Nej, jeg er i hvert fald ikke enig med regeringen. Og der ved man så ikke rigtig, hvem i regeringen der er skyld i det, som jeg ikke er enig i. Men det er forhåbentlig ikke min egen. Det kan være lidt svært at afgøre, hvem der bestemmer. Men jeg kan da sige, at jo ældre jeg bliver, jo længere skrider jeg ud på venstrefløjen. Er det så Enhedslisten eller sådan et sted? Nej, det gør jeg så ikke. Nej, jeg er stadigvæk medlem af Socialdemokratiet, ja. Men man må nok sige, at jeg hænger på den venstre side, der det gør jeg bestemt. Og det er jo ikke mindst, kan man næsten regne ud i det sidste med de arbejdsløse, der falder ud af dagpengesystemet. Det synes jeg jo er en
nu skal jeg ikke bruge hver udtryk, men jeg synes, det er en forbrydelse i hvert fald. Det er slet ikke et samfund, som jeg synes, at jeg har været med til at kæmpe for, hvor man prisgiver en hel flok mennesker. Det er meningsløst. Er det så ikke svært, når du sidder inden for computeren? Vi kunne se, at du havde computeren åben, da vi kom. Er det ikke lige, har du ikke lyst til at lige sende en mail til Helle Thorning, så? Det tror jeg ikke, at det tror jeg, hun vil overse, hvis jeg gjorde. Jo, det har jeg godt nok lyst til, og måske også til visse andre derinde. Men nej, jeg nøjes med at skrive et læserbrev i ny og næ. Så. Er du opvokset i en politisk familie i sin tid? Ja, det kan man vel. Nej, de har ikke lavet noget politisk, men de har været medlem af Socialdemokratiet, så længe jeg kan huske. Men ikke aktiv? Nej. Hvad var det, der fik dig til i sin tid at gå ind og blive aktiv? Kan du huske sådan til præcis, hvad det gik ud på? Det er kommet helt. Jeg er jo helt i min ungdom været medlem af DSU og sådan noget, så det er kommet helt af sig selv. Var det kammerater, der fik dig med og blev aktive i politik og så videre? Nej, det tror jeg ikke. I den retning, der tror jeg snarere, at jeg selv har været foregangsmanden, fordi det ved jeg ikke, hvordan man får interessen for det, man har haft den siden min ungdom. Derfor er det også tosset, at jeg opgiver et rigtig godt job på Danfoss for at komme ud i politik, som var på det tidspunkt jo ganske usikkert. Hvad var du på Danfoss på det andet tidspunkt, Svend? Der var jeg laboratoriemester i deres kemilaboratorium. Så. Har du nogensinde fortrudt det, at du sprang fra det, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Men i dag, der tænker jeg ved mig selv, hvor har du dog været uforsigtig? Fordi jeg har jo ikke noget sikkerhedsnet under det første, så farvel og tak dernede. Men det er jo så gået alligevel. Jeg har lige fået de her 2-3 stemmer mere end mine konkurrenter, så det har lykkedes jo hele tiden. Så. Hvordan fornemmer du, når man sad på Christiansborg, det var man så sådan, når pressen er på og medierne er på, så får man jo altid at vide, at så skændes I derinde. Men var det også sådan i dagligdagen, sådan når man lukkede ned for kameraet? Når man lukkede ned for kameraet, så holdt man op med at skændes. Ja, netop. Ja, nej. Man hører jo mange, de kan have de bedste venner i andre partier. Det er ligefrem befriende, hørte jeg engang en sag, at komme sammen med nogen fra et andet parti. Er det faktisk en god stemning, en god arbejdsplads kollegerne imellem? Det var det i hvert fald i min tid. Jeg har mange gode venner, især i de andre partier. Men det er. Altså, da jeg startede ind, der var det jo sådan, at vi havde en form for læseværelse op ved siden af Folketingssalen, og der kom et par kander kaffe op, og så sagde vi alle fra alle partier, men hovedsageligt jyder og andre, de skulle bede om lov. Men det var fordi, det var, jyder kunne jo ikke altid komme hjem, det var dem, der var der over om aftenen, ikke? Og der sagde, men det var så en af de der fine selskabelige ting, hvor vi så hinanden. Men nu synes jeg heller aldrig, at jeg sådan har været så aggressiv igen overfor mine kolleger der. Det synes jeg godt nok, at man er nu til dags. Jamen, det er jo mange af dem, der sidder udenfor, ikke rigtig forstår, at man kan have en god ven i et helt andet parti. Det er vel noget, man skal have prøvet det selv for at forstå, hvorfor. Jo, men det. Fordi offentligheden ser jo, oplever jo kun det der med den der mundhuggeri, ja, ikke? Ja, desværre kan man godt sige, men det burde man måske også nedtone en smule, for jeg ved ikke, om det er værre, end det har været, men det tager overhånd i hvert fald, det synes jeg bestemt, det gør. Så, men som sagt, derfor kan man godt have gode venner i de andre partier. Jamen Svend, vi siger i hvert fald tak for det. Vi måtte komme her og besøge dig i dit hjem, og så alt held og lykke mange, mange år frem, også sammen med Else og resten af familien til dig. Ja, tak skal du have. Jeg regner nu ikke mere end 14-15 år mere, men altså til så også det jo. Jo, men det er mange, der bliver 100 i dag. Ja, men tak skal du have.